BMWs 8-cylindrede motor, f.eks. N62, kan lide af et højt olieforbrug og sende blod røg ud i udstødningen. Årsagen er ofte, at ventilstyrespakdåserne bliver hårde og ikke slutter tæt omkring ventilstammerne. Udskiftning af ventilstyrespakdåserne kan afhjælpe problemet. Her er det en BMW E64 645 CI, som er på værkstedet hos Schmidtmann i Odense. Tidligere har det været nødvendigt at afmontere topstykket, men med vores specielle værktøj til udskiftning af ventilstyrespakdåserne bliver opgaven hurtigt løst. Nu monterer vi værktøjet. Spænder fjederen sammen. Fjerner vippearmen. Så tager vi og løsner fjederen igen. Og nu kan vi sætte lufttryk på. Og jeg kontrollerer med manometer, at der er tryk i cylinderne. Og så spænder jeg fjederen sammen igen. Og nu kan man se, at ventilstammen den bliver oppe. Og låsene er fri. Den fjerner jeg nu med en magnet. Fjerner fjederen. Som en smart tang her, tager jeg fat rundt om. Rikker til den er løs. Og fjerner den. Så har vi et lille styr, vi kører ned over ventilstammen. Til når vi monterer pakningen. Jeg smører den nye pakning med fedt. Så den glider nemt ned over stammen. Og styret vi har sat på. Kør den helt ned til topstykket, så den er plan og tæt. Fjerner styret igen. Sætter fjederen på igen. Sætter luften ned i vores værktøj. Og smører det med noget fedt. Kør den ned over ventilstammen. Og brækker den lidt, så låsene går i indgreb. Slipper. Og så sidder låsen på sammen. Så løsner jeg fjederen igen. Vipperarmen. Den er glider ind. Under knasten. Processen gentages på samtlige 32 ventilpakninger. Efter udskiftningen kommer der ikke længere blodrøg ud fra udstødningen.